Hej og velkommen til Mobiltjek. I dag skal vi tjekke den her Nokia ud. En helt ny mobil, der hedder N79. Lad os se, hvad den kan. Og hvis vi lige tager og kigger ind i boksen, så lige åbne den her. Og hvad finder vi her? Der finder vi som 2 covers, express covers. Og du får også en med til telefonen. En i brun, en i rød og en i hvid. Og så får du også en CD med, hvor der ligger PC-site, hvor du kan overføre billeder og musik og film og sådan nogle ting til den også. Så er der sådan en datakabel. Og så får du også et headset med. Headsettet, det er ikke noget at råbe hurra for. Det er udmærket set. Så har vi en manual. Og det var vist det hele. Og der var også lige en ting. Nokia har jo også valgt at putte 4 GB kort i, så du kan have masser af musik og film og andre ting i. Så er det vist tid til at kigge lidt nærmere på den fede mobil. Og i Nokiaen her, der har vi fået 5 megapixel kamera i, 2 LED lights. Det tager udmærket billeder, og det ville bare have været bedre, hvis der var en almindelig blitz i. Men alt i alt et godt nok kamera. Og der er jo Nokias gamle gode system i, så det ser sådan her ud. Og du har nogle genveje, som du selv kan gå ind og vælge, hvad du vil have. For eksempel så kan man sætte beskeder herover, og man kan sætte lommeregner herover og selv navigere rundt i dem. Så har du også kalenderfunktionen herude. Når du så skriver en post, så bliver den vist herude på startskærmen, som er en rigtig god fordel. Du har også det, der hedder WLAN. Det er sådan, at du kan komme ind på trådløst netværk uden problemer, og så kan den komme ind på internettet. Der er internetbrowser også. Nokia har også valgt at lave en knap til, at du kan låse tastaturet ved at trykke den her ind. Så låser du tastaturet og kan åbne det igen. Rigtig enkel måde. Godt tænkt Nokia. Hvis man kigger nærmere på den her menu, så ser den sådan her ud, ligesom den også plejer ved almindelige N-Gage modeller. Går man ind under musikmenuen, så er der simpelthen tilføjet en FM-transmitter. Så du kan simpelthen transmittere din musik via radioen og høre det igennem højtaleren. Rigtig smart funktion. Der er også mulighed for, at man kan høre internetradio, og man kan købe musik online. Også en ekstra god feature. Og du kan også podcast. Og der er også indbygget GPS i. Hvis man trykker her engang, så kommer det ind under GPS-funktionen. Der ligger præinstalleret Nokia-kort i. Man kan udvide det med TomTom-kort også. Det koster bare ekstra. Der er også mulighed for at gå ind og tjekke inde på video. Der kan man lægge sin egen video ind i MP4-kvalitet. Man kan også gå ind under videokilder, f.eks. YouTube, og gå ind og streame videoerne direkte. Så er der indbygget internetbrowser i, så du kan bruge det via wifi. Så kan du gå på internettet og tjekke dine mails og sådan nogle ting. Der er også mulighed for at ringe op til internettet. Der har du 3,2 megabits, som den kan hente ned med os. En rigtig god funktion også. Endnu en god feature er, at du kan direkte softwareopdatere din mobil. Direkte, hvis du har for eksempel trådløs internet, jamen så kan du gøre det direkte fra mobilen af. Og det samme med dine programmer kan du også gå ind og opdatere. Der er også mulighed for at læse sine beskeder op, men indtil videre der er det kun engelsk tale. Menuen er egentlig ganske enkel at finde rundt i, og det gode ved det er også, at det ser rigtig godt ud, når den slider igennem menuerne. Og det hele det fungerer bare som en god enhed. Lydkvaliteten er også forbedret meget i den nye model i forhold til Nokia N82'eren. Jeg har testet lydkvaliteten med de her Creative X-Fi høretelefoner. Kvaliteten er faktisk rigtig god. Det er lige før man kan sammenligne den med iPods kvalitet. Det andet der også er godt ved den, det er at den har det der hedder Touch Wheel. Så hvis man går ind her, så kan man bare dreje rundt på hjulet og navigere rundt i systemerne. Der er også mulighed for at vende mobilen, så vender skærmen som endt også. Så hvis man er ved at se en film, så kan man dreje den i det her format. Så er det tid til at tjekke kameraet ud. Hvis vi prøver at åbne her engang, så kan vi se at hastigheden er rigtig hurtig fra at den er klar med kameraet, og man kan tage et billede. Billedkvaliteten er som sagt i rigtig god format, det er 5 megapixel. Og det kan egentlig ikke blive meget bedre. Selvfølgelig kunne blitzen blive bedre, så du fik et mere klart billede og lysere billede, men alt i alt så er det et rigtig godt kamera, der sidder i. En ny funktion, som Nokia også har bygget ind i deres nye mobil, er at når du skifter coveret, f.eks. til rød, så skifter temaet også til rød.
Eller hvis det nu er hvid, jamen så skifter temaet til hvid. Så er Nokia også indbygget et standby light, som ser sådan her ud. Når den går i standby, så lyser den. Det var alt for mig den her gang. Håber I vil kigge med næste gang vi gennemgår en ny mobil. Det her det var gennemgangen af Nokia N79. Håber I nød det. Hej hej.